Nice, så kører vi. Ja, nå, okay. Er vi klar? Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her, det her lille street interview med alle mulige nice her i Ålderen. Jeg har Paps med, yeah. Og vi skal interviewe nogle sjove mennesker her i dag om kropsidealer. Yeah. Fordi jeg har jo det her, it's okay to have booty. It's okay to have a big black booty. Yeah, og vi skal interviewe folk om det. Vi har vores bogbriller på. Jeg har mine bogbriller på. Anders har sine streetie briller på. Men det er det, vi skal. Aalborg Gågade er lige her bag os. Den anden vej. Men hvad det hedder, vi står her, og man burde godt kunne kende Aalborg, hvis man har været her før. Så nu skal vi bare i gang. Det bliver pisse sjovt. Lad os se, om vi kan få nogle sjove reaktioner. Ja, det håber vi. Nu til dag er det sådan meget, man skal være slim, og så skal man måske have en Kim Kardashian booty. Hvad er en god booty for jer, drenge? En håndfuld. Det er en del af en god håndfuld? Ja, en god håndfuld. En god håndfuld. Ja, det måske. Ikke for meget, ikke for lidt. Nej, det er sådan, det skal være. What's up, boys? Hej, hvad så, man? Godt at se jer. Skal vi lige skønhedsidealer? Ja. Hvem er den lækreste kvinde, I kender? Kendall. Eller? Kendall Jenner? Ja. Ja. Helt sikkert. Ja, helt sikkert. Ja, jeg er faktisk enig. Rimelig enig, faktisk. Eller hvem? Eller Kylie. Jeg tror ikke, jeg ser nok catch up with the Kardashians til at være med på den her måde. Hvordan er det sådan i hundeverdenen? Hvordan føler du om din krop? Julius. Sådan noget som striptease, er det frækt? Ja. Det er det. Lapdance. Ja. Det kan drikke godt lige. Ja. Yeah. Hvad med hår og sådan noget? Er der noget bestemt, man skal have, eller er det bare... Det er okay, det er blå, grøn, lille, hvad fanden ellers, altså bare farver. Så du er til, man er sig selv, og er sådan lidt funky, ja, der må gerne være noget spræl i. Ja, det kunne være dejligt. Kæft for fedt. Okay. Så har jeg lige mødt min mormor her midt på gaden. Ja. Hvad så, kender du Kim Kardashian? Nej, det gør jeg ikke. Nej, hvad er det for en fyr? Det er en kvinde, der er kendt for at have en kæmpe stor røv. Nå, nej, det og altså, sådan, du ved, hun har fået plastikimplantater og alt muligt i, fordi at den røv skal være større. Det er også blevet så moderne. Helt der. Jennifer Lopez, hun er jo sådan inde med den der booty der. Jamen, så kan de twerk og sådan noget. Ja. Twerk, er det tiltrækkende? Nej. Ja, nej. Lidt. Ja, nej, lidt som om de mødes på midten. Ja. Det er sådan, hun må godt finde ud af det, men det er bare sådan lidt træls, hvis det er for meget. De kender du Kim Kardashian? Nej, det tror jeg ikke. Det er godt, det skal du bare blive ved med. Så må du have en rigtig god dag. hvad synes du om kropsidealer? Okay, ja. Går lige og leder. Hvad er det for en lur? Efter nogen, vi kan interviewe. Jamen, hvad er min... Hvad det hedder? Må jeg lige spørge dig om nogle ting? Det må du helt sikkert gerne. Hvad det hedder? Hvad synes du om sådan Kim Kardashian? Hun har en stor røv. Kan du godt lide det? Ja. Det kan jeg godt. Altså, er den ikke too big? Jo, det vil jeg sige. Ja, lidt, ikke? Jo. Hvad synes du om kropsidealer? Du ved, her nu i min, altså dem på min alder, de går meget op i at være mega tynd og sådan noget. Ja, men sådan har det altid været, og det er jo dem, der er inde, ikke også? Det er jo dem, der er flank og fine og... Ja, hvordan var det sådan, at du var på min alder? Jamen, det var det samme. Og det var Twiggy dengang, og hun var også mega tynd. Ja. Ja. Var hun nok? Jeg ved ikke, hvem det er. En big black ratchet booty. Ja, yeah, go no. Jamen altså. Ja. Ja, man tør næsten ikke sige andet. Nej. Okay. Vi er ude og prøve at spørge nogle folk her i gågaden i Aalborg omkring noget med skønhedsidealer. Ja. Vi prøver at finde ud af, om hvad siger I til, at små piger, de gerne vil være noget, fordi de ser det. Sådan, ser Kim Kardashian, hvad tænker I, altså er det noget, man skal gøre, eller er det et stort problem? Altså har I nogle tanker omkring det sådan generelt? Altså, det er måske lidt over stregen, altså. Ja. Det går mod, altså sådan... Lidt over stregen, hvis de begynder at sulte sig selv, og virkelig bare så gør alt for at købe make-up og købe ting, som de har, sådan noget. Man skal ikke købe noget, bare fordi de har det. Præcis. Hvad er en ideel kvindekrop? Nogle store bryster. Ja. Og en dejlig numse. Ja. Ja. Ikke sådan en kæmpe stor numse. Nej. Lige sådan en god. Ja, sådan en lille... Ja, okay. Sådan så er det heller ikke Kim. Nej, det er det ikke. Det er lidt for meget. Ved I, hvem Kim Kardashian det er? Ja. Okay, hvad synes I om hende? Hvad er det første, man ser, når man kigger på hende? Ja, det er nok hendes numse. Ja, den er lidt stor, ja. Hvad synes I om det? Er det noget, I ser op til? Ikke rigtigt. Hvem er en ideel kvinde, hvis man skulle se som sådan et forbillede? Hvem ville I sige kunne være en god? Min mor. Din mor? Min mor. Din mor? Hun er rigtig flot. Ja. Hun er rigtig flot. Har hun også god tøjstil? Ja, hun er bare perfekt. Jeg elsker min mor. Kan hun lave mad?
Ja, det kan man også. Så er hun værd at se op til, og hun har garanteret også opdraget dig rigtig godt og sådan noget, ja, siden du nævner din mor. Så ja, det er en pige, man skal se, en kvinde, man skal se op til. Og du var også på at se op til hans mor? Ja. Ved I, hvem Kim Kardashian det er? Ja. Ja. Hvad synes I om hende? Det ved jeg ikke. Hun er lidt mærkelig. Hvorfor? Hun er meget lille. Ja, hun er lille. Hun er, ja, lille. Hun udstiller, ja, så meget. Ja, ja. Men hun er jo ikke lige frem lille. Kim Kardashian, altså højden. Nå, højden. Ja, ja, ja. Ikke bredden. Det ved ikke, hvor høj er hun. Nej. Jeg ved det heller ikke, hvor høj hun er. Jeg tror ikke, hun er sådan mega lille. Men hvad synes du så om hendes bredde? Ja, den er stor. Den er meget stor. Mm. Har det en stor numse. Hvad synes du om det? Altså, det er lidt for stor. Er der så sådan en kendis, hvor I tænker, hende der vil jeg bare sygt gerne ligne? Nej. Der er ikke en sådan lækker tøs, I tænker, ej, hun er godt nok. Altså, jeg kan faktisk rigtig godt lide Medina, sådan, ja, sådan hun ser ud. Jeg synes, hun er vildt flot. Du synes ikke, hun er for tynd? Nej, synes jeg faktisk ikke. Nej. Mm. Er der nogle damer, sådan I selv synes er sådan rimelig sådan, Megan Fox, er hun lige the hottest shit on the field? Eller hvem er en dame, som I synes er... Altså, fucking til det godt. Ja, altså Megan Fox, hun kunne godt. Ja, ja, ja. Kunne godt Megan Fox. Ja. Og sådan Angelina Jolie måske. Ja, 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 godt nok. Hvad med det her hele Kim Kardashian-familien? Er det noget, I ser? Nej, jeg føler ikke det rigtig med. Det er ikke lige mig. Nej. Overhovedet ikke. Nej. Yes, nu er vi simpelthen taget ind i Street Ammo for lige at høre fra... Jeg ved ikke, om de er professionelle til at vide, hvem der er lækre af kvinder, men en smuk kvinde, hvis I skulle vælge en dame, som skulle være en rollemodel. Kim Kardashian eller Megan Fox. For unge piger i Danmark, hvem vil I så sige, vil være en god rollemodel? En Beyoncé med en dejlig bottle body, måske. Hun er sgu ikke dårlig, I hvert fald ikke Kim Kardashian. Nej, ikke Kim Kardashian. Hvorfor ikke? Det synes jeg sgu ikke. Botox. Den gode gamle pornofilm, man ser alle steder, ikke? I hit it first, Ray J, shout out, du. Ray J. Ja, yeah, lige præcis. Hvordan er det sådan, I går i hvad? Shit, 7. klasse nu så. Hvordan er det sådan, går folk meget op i, hvordan deres krop ser ud og vægt og sådan noget? Ja, det går folk rigtig meget op i. Hvad stræber I sådan efter? Er der sådan, hvor I tænker, ej, jeg vil gerne tabe mig, og jeg vil gerne lige, der er noget, jeg gerne vil lave om og sådan noget? Jeg kan være højere. ja, det kan jeg godt. Men altså, det kan vi sgu ikke rigtig godt noget ved. Jeg vil rigtig gerne tabe mig meget. Ja. Sådan rigtig meget. Ja. Netop. Hvorfor? Fordi jeg føler, jeg vejer for meget. Ja. Hvorfor gør du det? Er det nogle sociale medier eller et eller andet, der har fået dig til at tænke, ej, jeg skal have de tynde ben, eller jeg skal have den tynde mave, eller et eller andet? Nej. Nej, det er det ikke. Det er bare fordi, du tænker, det kunne du godt tænke mig. Ja. Ja. Har I set min video i Tokyo Tavi Booty? Ja. Som jeg har lavet. Det er faktisk sådan i sammenhæng med, at jeg laver den her. Ja. Fordi jeg tænkte, så ville jeg interviewe folk. Og det er fordi, man skal ikke have det så dårligt med sig selv. Det er jo klart, at man gerne vil... Der er også 1000 ting, jeg gerne vil have lavet om. Ikke? Men sådan er det altid. Om det så er, at man synes, at man har for store ører, eller man synes, man er for tyk, eller for tynd, eller hvad det nu er. Har du nogensinde gjort i at twerk? Nej. Nej. Hvad er det? Det er sådan, hvor man ryster med numsen. Nej. Nej. Nej, det gør vi ikke noget i. Nej, heller ikke da I var unge. Nej. Nej, nej. Det var da ikke noget, det hed. Nej. Nej. Hvad hed det så? Shake booty. Twiste. Altså, twiste? Ja, lige twiste. Ja? Der var ikke så meget shake. Mm. Nej. Hvad med sådan en som Megan Fox? Ja, hun er også hun er ikke så lækker igen, som man lige skulle tro. Ikke så lækker? Det er bare, man kender alle bare, og så er det bare den... Hun har alle patter. Hvor alle kender også. Hvem var det? Hvad? Megan Fox. Okay. Ja. Sådan den perfekte kendis. Hvem er det? Sådan totalt lige plet. En dreng eller en pige? En pige. Hvor du tænker, hende kunne jeg godt lige spise kiks med i min seng. Megan Fox? Ja, hun er dejlig. Hun er pissegammel. Det er jeg ligeglad med. 35. Ja. Er det fint? Hvor gammel er du? Jeg er 17. Okay, nå, men jamen, det kan man også. Ja. Det er klart. Super, tak for interviewet, mormor. Jamen, det var så lidt. Du var en anden gang. Selvfølgelig. Tak for det, mormor. Hej, hej. Hvad synes du så? Ja, så kan du lige... Ja. Hvad, kan du lave nogle tricks? Kan du sætte dig op sådan her? Ej, flot. Ja, det var rigtig flot. Ja. Tusind tak for interviewet. Tak. Ja, det var så Julius. Hvem er den lækreste kvinde? Vi starter herovre. Hvem er din number one bang? Undskyld skat. Hvad hedder det? Det er sgu nok Beyoncé, det er nok Beyoncé, tror jeg. Er det Beyoncé? Ja, det tror jeg. Det selvom jeg slet ikke kan lide mørk piger sådan rigtigt, så er det nok Beyoncé alligevel. Og ikke for noget disrespect til Jay-Z, hun er bare... Det er lige præcis. Og hvad med herovre? Jamen der er jo... Altså hvis nu er det jo, jo Blacks, vi snakker her, sådan Jessica Alba kan vi også godt lide. Jessica Alba. Men ellers så også Bottle Body der, hun er the shit, man. Så har vi fået interviewet en masse søde, unge, gamle, alle mulige hunde og sådan noget i dag, og det har været pisse sjovt. Så vi håber, at I har kunne lide det her. I må endelig like eller et eller andet, hvis I synes, at det her er noget, I gerne vil se mere af.
Ja, fordi så tager jeg nemlig til Aalborg igen, og så laver vi en eller ny... så tager jeg til eller så kommer du til Karup, ja. Så I kan også smide kommentarer på, hvad I synes, vi skal snakke om på en anden tidspunkt, måske. Det hvis kunne I gerne være fedt. Smide kommentarer, hvad I gerne vil høre om i The Public. The Public. Ja. Yeah. Christina IQ, tjekker ud, fedt I så med. Ja, yeah, husk at følge på Instagram, hvis I gør det for mig. Og husk at følge Paps på Instagram. Det var... Shout out, shout out. Nå, det var... Ja, det er godt. Nå, i hvert fald så ses vi i min næste video. Hey! What are those? Undskyld.